Hej nu. Hvad? Kom. Jeg filmer. Ja, du er allerede færdig. Det er jeg ikke. Hvad? Nej, jeg er ikke færdig. Jeg har filmet, hvordan det er at komme hjem til os. Hele vejen. Nej, ikke hele vejen. Har du For også det- blevet... Det er dumt at gøre det hele vejen, fordi så finder folk ud af, hvor man bor. Det finder de alligevel også ud af. Hvorfor? Hvad hvis nu der er nogen, der gerne vil røve os? Kan du ikke bare sætte din taske her? Hvorfor? Kan du ikke bare bære den selv? Eller smil til kameraet.